Definitionsmængde og værdimængde. Definitionsmængden er kort fortalt de værdier, som x kan antage, og værdimængden er de værdier, som y kan antage. Lad os se på to eksempler. Her har vi et angrebspolynomie. Vi ved, at det er en glad parabel, fordi a er positiv. Hvis vi skal se på, hvilke værdier x kan antage, jamen da de her ben her fortsætter ud til begge sider i al uendelighed, jamen så kan